Velkommen til Filmtossen. I shall kill you. Jeg har lige min sædvanlige skrabbog, filmskrabbog fra drengeårene. Ja, jeg har flere af dem, men det her er den allerførste. Hvis man nu slår op, og jeg tror, det er cirka juli, 8. juli 1971, der er jeg til dobbelt, et af de berømte dobbelt midnatsprogrammer nede i Vejgaard Kinografen på Hadsundvej. Der var der senere kom Blockbuster, og nu lokalerne til leje. Film nummer to, det er Hate for Hate, en spaghetti western, en kugle til vejr hedder den på dansk, med Antonio Sabata og John Ireland. Forrygende western i farver. Forbudt for børn under 16 år. Det var jo vigtigt, at det var i farver og forbudt for børn og alt det der. Så var man jo en stor kål. Okay, men film nummer 1. Der står bare noget. Der er ligesom ikke sådan rigtig en annonce, kan man sige. Men der står sort terror. Hvem var kvæleren, som terroriserede det gamle gods? Og det var ikke til at vide, hvad det var for noget. Men jeg har skrevet, efter jeg kom hjem. Uhyggelig. Og det var den altså. En adelsmand af en eller anden art bringer en yngre kone med hjem til sit slot, fordi hans tidligere kone måske er død eller et eller andet. Og så skal hun jo til at leve på det store slot, og samtidig så er der jo en dræberløs. Og det foregår tit og ofte ude i skovene, hvor kvinderne så... Jeg ved ikke, hvorfor de vandrer rundt derude, men så er der jo skridt, støvler, der følger efter dem. Og der husker jeg nemt, at i den mørke skov, og når kvinderne er sådan, og de skreg og alt muligt, der er nogle vilde skrig i filmen også, det kan vi lige se her. Ja, bing, skrig, ikke også altså. Jamen, det var fandme uhyggeligt, vi sad dernede på anden række eller et eller andet. Ja, anden plads, tredje række. Nummer 2 til højre, og det gav vi så 8 kroner for der i sommeren 71. Der rystede jeg altså noget i bukserne, når det var kvæler, uhygge ude i skoven der om natten. Puha. Så helt klart uhyggeligt. Og det er sådan en film, jeg altid har husket, altså, men jeg vidste jo ikke en kæft om den, har aldrig interesseret mig for den senere, på nær, når man kommer op i voksenalderen og finder ud af, hvad var det så filmen hed? Ja, det var jo Black Torment fra 1965, produceret, engelsk produceret film. Og så er det hele denne dags, denne aftens film, Tosse. Det er dens raison d'être, det er jo, hvem fanden har i det hele taget lavet sådan en film som Black Torment, sort terror. Det skulle det vise sig, at det fandt jeg ud af netop her i sommeren 2015. Helt tilfældigvis kommer jeg ind i Læsehesten, kan se ude fra gaden, at der er sgu en række filmbøger af forskellige art, og Beasts in the Cellar, hvad fanden er det? Ligner det ikke Vincent Price fra Heksejægeren? Og det gør det da vist. Nå, vi må ind og kigge nogle film, og så se, om der er et eller andet skrammel, man kan bruge. Desværre er der ikke VHS'er længere, gamle X-Rentals, men det kan være, der er en DVD eller to. Nå, det var der så ikke, men der var bogen her. Nej, hvad kostede sådan en så? Ja, det var nok en 50'er cirka, fandt vi ud af. Så den nubbede jeg sgu. Beasts in the Cellar, den omhandler jo The Exploitation Film Career of Tony Tenser. Og det viser sig så, at der er en del film i den her, som jeg har luret i mine unge dage, og også på mine VHS-dage og DVD-dage, helt sikkert. Men det er først og fremmest dem, jeg har set i biografen, vi lige griber an i, og så et par stykker fra VHS og DVD-alderen. Velkommen til Filmtossen, der tager hul på, kan man godt sige, Englands svar på Gunnar Opel. Hovedsageligt, jeg tog til Rom. Gode gamle salige Gunnar, som jeg jo lavede et dokumentarprogram om for mange år siden. For de prøvede jo. Der var nogen, der prøvede på at få fat i nogle Janko bagefter, men det gik ikke. Han importerede jo alle Django-filmerne og Emmanuel-filmerne og Ilse Hunulvene fra ISS. Og jamen, hold kæft, der er jo ikke det. Gys og exploitation og sleaze og spaghetti. Halløjsa, han har fået hjem. Ja, han har været i rummen. For 50 gange, vil jeg tro, at se på film. Krigsfilm, sexfilm. Så det var jo noget, folk gav se. Robin Hoods
friske sexliv. Hvad fanden det ellers hedder? Jeg så en masse ned, og jeg tog til London også og så på film. Det har han jo fået hjem til de danske biografer, samtidig med at han også producerede film. Som Tony Tenser skal vise sig, det gør han også. Så en engelsk pendant til danske Gunnar Opel. Jeps, vi hygger os lidt med det. Jeg fortæller lidt og viser nogle pressemeddelelser og programmer og sådan noget, og så kører vi lidt fra nogle trailer og sådan noget. Det skal nok blive hyggeligt. And hanged by the neck until you are dead. Sort Terror filmprogram. Produceret i 1965 af Tony Tenser og Michael Klinger, altså en Compton-film. Det fortæller jeg om lidt senere. Især kvinderne bliver kvalt i den her film. Og det var skide uhyggeligt, som sagt, at følge med i dernede fra tredje række, ikke? Jo, for satan der, der fik man da lidt sved på panden over, så glo op på kæmpelærret der, ikke også? Altså fra den afstand der. Og jeg vil skyde på, at jeg genså den for små 10 år siden, hvor jeg byttede nogle videokopier med en svensk VHS-filmsamler, og han havde nemlig Black Torment. Åh, wow, det var sgu da Sort Terror, altså. Lad mig få den hjem. Jeg fik den nok hjem i en dårlig tredjegangskopi af en eller anden art. Engelsk VHS-kopi, tror jeg, det var. Ja, men det var da hyggeligt at se den igen. Den faldt selvfølgelig helt til jorden. En elendig film, altså. Som man kan hygge sig med, hvis man har forhold til den. Det havde jeg så. Det er ikke noget, jeg kan forestille mig, at jeg ville investere en masse i, hvis der kom en speciel Blu-ray-udgivelse overhovedet. Ganske kort om Tony Tenser. Hvis han lever den dag i dag, det er jeg faktisk ikke rigtig klar over, men så vil han være ca. 97 år gammel. Og han er altså en pioner, londoner, som tilbage i 50'erne finder ud af at komme ind i filmverdenen. Oprette sit eget firma sammen med en gut, der hedder Michael Klinger. Og det kalder de så Compton. Og det er jo fordi, det ligger i Old Compton Road. Det må være i Soho i London, altså. Senere flytter han jo til Wardour Street. Navnet kun i Wardour Street, hvor ja, jeg kom der i hvert fald i 7, 8, 79, 80 stykker, ikke også? Hvor man både var på The Marquis, og med på, hvad var punkstedet hed, helt op ved Oxford Street, eller andet. Man gik ned ad sådan en lang kældertrappe, eller ned ad en lang trappe, og kom ned i, hvad fanden var det hed? The Vortex. I Wardour Street lå der i 50, 60, 70'erne en masse filmimportører, eksportører, distributører, så det var naturligt nok, at da Tony Tenser, Compton Films, blev for lille til ham, så lavede han sit eget selskab, Tigern, og flyttede i Wardour Street. Han blev inspireret af for eksempel Prosperi og Jacopetti, de to italienske dokumentarfilmmager, som jo lavede Mondocane 1 og 2, og nogle forskellige italienske sexdokumentarer, der handlede om at tage rundt i verden og kigge på noget, der var bizart eller kontroversielt, eller hvad fanden det nu kan være. Så han startede op også med at lave sit eget produktionsselskab og importere film. Og det var jo alt muligt, altså svær sandalfilm, cowboyfilm, krigsfilm, kærlighedsfilm, især fra Europa. Og så fandt han jo, at han godt selv kunne tænke sig at producere noget også, og det blev i starten, som sagt, nogle små low-budget. Sådan London in the raw, naked as nature intended, og hvad fanden hedder de ellers? Lad os lige prøve at se, ja. Compton Cinema Soho spiller her Adam and Six Eves Erotica, Not Tonight Henry, Wild Gals of the Naked West, Eve and the Handyman, Europe in the Raw, og som sagt London in the Raw. Man har jo rigtig mange år haft sådan nudist blade magasiner, hvor at både mænd og kvinder rendte rundt, og kønsorganer var altid sådan lige blokket lidt ud, sløret kan man sige, ikke? Men især kvinderne rendte rundt, og vi så nogle ting og sagde, og det var så det, han var med til ligesom at overføre på film, selvom han selvfølgelig ikke kunne vise kønsorganer, men vi skulle kigge lidt på de kvindelige former, og de skulle have tøj på at tage det af og bevæge sig i nogle stillinger og nogle mønstre, som gjorde, at en masse fortrinsvis mandlige publikummer jo ville vælge biografen i London for at komme ind og se sådan noget. Og det var jo for eksempel Naked as Nature Intended, the greatest nudist film ever, starring Pamela Green, og hun er rigtig kendt, Queen of the Pin-ups, directed by Harrison Marx, King of the Camera. De var rigtig gode i det der Compton Films kompagni. Der var de rigtig gode til at lave one-liner og altså skabe publicity omkring deres titler. Det var for eksempel også sådan, at når de nu hyrede en eller anden stor biograf i Soho midt i London til at have premiere på deres nye lille sexfilm der, jamen, så fik de fat på nogle stripper fra en eller anden klub
privat sexklub, ikke? Så stod damerne der sådan og i noget flot tøj, sådan ligesom sådan nogle Bonnie Girls fra Los Angeles eller Las Vegas eller et eller andet, og stod i noget fint tøj og hår sat op, og ikke fordi de viste en masse nøgenhed, men de var ret udfordrende, og især altså, i forhold til, at det var 50'erne. Og så flokkedes pressen jo altså helt vildt, både tv, magasinerne, aviserne og bladene, altså de var der jo simpelthen, og dermed fik de jo god omtale, publicity, PR. Det var simpelthen starten med at lave sådan nogle små kinky, soft sex dokumentar, der handlede om, hvordan var livet i London og i England, og hvordan var det med kæresteriet, parforholdet, ægteskabet, og det handlede altid om sex. Det var da især de kvindelige former, at vi skulle kigge på. Så jo, der skabte han sig lige en lille mindre formue og en masse god erfaring i at producere film, som han så tog med sig op i rækkerne, da han skulle til at lave rigtige, sådan kan man sige, spillefilm til biograferne. Tony Tenser, jo. The supreme evil. All of these come together to form the creeping flesh. Og jeg ved sgu ikke, om Tony Tenser nogensinde har mødt Gunnar Opel. Han fortalte jo, at han tog til London og så film også, så det kan sgu godt være, at selvom det godt nok ikke er en Opel-film, den her, der havde premiere i Danmark, en sexfilm, The Pleasure Girls. Det er Tena-film, der ligesom har fået den hjem. Jeg har ikke set filmen overhovedet i biografen. Det er jo lige skønt at sige det. Jeg indrømmer ikke, at jeg har set en sexfilm, da jeg var 13-14 år gammel der i 70'erne. Men den hedder altså The Pleasure Girls. 5 sexpiger på viften. Meet The Pleasure Girls. They came for the kicks. These bittersweet beauties of London's bed-sitterland. The big city offered adventure, romance, excitement. Piger i storbyens heksekedel. Dramatisk og realistisk film om unge piger i London. Unge piger, sorgløse, livsløsne, sexede, omsværmede af mænd. Wow. En film, der skildrer livet i London ved dag og navnlig ved nattetide. Piger i storbyens heksekedel. En dristig og fængslende film. Og hvorfor har jeg så sådan en dansk pressemeddelelse her fra Athena-film. Jamen, da jeg så den på QXL, og jeg kunne se, der stod Klaus Kinski. Hvad? Klaus Kinski? Klaus Kinski is the ruthless Nico. Did she love the money or the man? If you'd like to buy me a sports car? I en engelsk pin-up girl soft sex film. Ja, så måtte jeg da lige se, om ikke jeg kunne få fat på den. Jo, fandme jo. Sammen med Ian McShane og Tony Tanner og Susanna Lee, der er det gode gamle tyske sliskal, Klaus Kinski, som jo Filmtossen også har lavet et program om for nogle år siden. Schizoid. Don't let me do it again. Verdens bedste filmskurk, simpelthen Klaus Kinski. Og han spillede også en rigemand her, en playboy, der kommer lidt op og slås, og har nemt ved at score nogle piger, ikke også, fordi han har penge og biler og sådan noget. Så det kunne jo have været Gunnar Opel, der har været i London og få den her hjem. Det var det så desværre ikke. Jamen, så er jeg jo afsted igen en fredag aften der, 23.00, frem til en små 2-3 stykker om natten der, ikke, hvor vi sad en 200-300 unge mennesker i kinografen der, og lurede, og ja, vi sad sgu også og snorks over og sådan noget. Det har jeg sikkert også gjort til den her, det har jeg som på fornemmelsen. Der er, jeg kan selvfølgelig godt huske, at der er nogle chokscener i den her, som gjorde, at wow, så sad man sgu der og var helt op og køre, ikke også, men det er jo en meget talky film, altså skuespilbåret film, så jeg har sgu nok snorket lidt, og det var i sort-hvid fra, ja, det var i sort-hvid også, så men okay, altså, nu havde vi jo set fuglene. Vi havde set Psycho, vi havde set en Hitler-læs torturkammer, vi havde set Vox-kabinettet, den gamle med Charles Bronson, Vincent Price, jo selvfølgelig. Så nu var tiden kommet til en Roman Polanski-film med Catherine Deneuve. Repulsion. Chok. Hvad giver I så? Chok tilbage i januar 72. Jeg er stadigvæk kun 14 år gammel. Jamen, det har sgu været... Det har fandme været noget mærkeligt noget at være inde og se den.
Hun er jo skizofren, hun er syg, hun er jo en underlig kvinde der, den unge Catherine Deneuve. Desværre har hun jo det så med, når mændene kommer lidt for tæt på, for hun spiller jo op til dem. Når de så kommer for tæt på, så kommer hun jo til at slå dem ihjel. Det er jo ikke så godt. Og meget af det har jeg ikke kunne fatte der i januar 72. Når først hun gik rundt i diverse deliriumer, ikke, og arme begyndte, hænder begyndte at komme ud fra vægene og gribe fat om hende, og der var nogle morscener, som var, at, jeg ved ikke om de er bestialiske, men de er sådan lidt barsk lavet, vil jeg sige, og de havde en vis brutal effekt, altså, og det var sgu ret godt lavet. Det er trods alt Roman Polanski, ikke, som har instrueret den her fabelagtige sort-hvide chokerfilm, altså Repulsion, der på dansk kom til at hedde Chok. Ja, det var sgu noget, der ville noget. Men det var jo sådan, at Roman Polanski og hans producer, han har sådan et sjovt navn, så det kan jeg ikke udtale, de var jo i London på et tidspunkt. Man havde jo lavet Kniven i vandet, var det ikke sådan Knife in the Water, og den havde jo vundet lidt opsigt ved Cannes Film Festivalen og ting og sager. De eneste, der rigtig ville røre ved et manuskript, som Polanski havde skrevet, jamen det var jo netop Compton Films med Tony Tenser og Michael Klinger, og de kom så til at snakke og fandt ud af, og ja, det kunne da godt være, at historien skulle skrives lidt om, og ja, det skulle den, så det skulle helt nærmest helt kasseres. Og så bad Tony Tenser ham jo om, altså Roman Polanski, om at skrive et bestemt manuskript, der inkorporerede noget med London, unge piger, lidt sex og noget vold og noget mord. Og der er kom så manuskriptet, altså og filmen Shock Repulsion. Og den spyttede Compton jo penge i. Jeg tror, at noget har kostet måske 55-60-70.000 pund på det tidspunkt, der i midt-60'erne. Så et ret pænt beløb, må man alligevel sige. Compton Films var altså et periferisk selskab sammenlignet med de store engelske og selvfølgelig også de amerikanske, udenlandske der produktionsselskaber. Det er klart nok. Vergessen Sie Agatha Christie, Edgar Wallace, Alfred Hitchcock, Francis Durbridge. Wenn Sie diesen Film sehen, zweifeln Sie nicht an Ihrem Verstand. Es sind nur Ihre Nerven. Næste Tony Tenser producerede film, og nu er vi så i gang med hans nye selskab, Tigern. Det er jo som en af verdens smukkeste kvinder, Raquel Welch, som den kvindelige dusørjæger, Hanny Calder. Ja, det er jo en, kan man sige, en amerikansk western, men den er sgu meget spaghetti-western-agtig. Og i hvert fald Euro-western totalt. Instrueret af Burt Kennedy. Christopher Lee er med, for eksempel. Og det var sådan en, man så inde i Fotorama på Nytorv i Aalborg nu, hvor McDonald's ligger. Honey Calder. Så har jeg også en skrabbog her, hvor der står noget. Der står større med Clint Eastwood og Raquel Welch. Jeg var jo først fan af Clint Eastwood, og så kunne jeg godt se, at der var det hende den dame der. Jeg har været de der 12-13 år og begyndt at interessere mig for de kvindelige former, og hvad de nu kunne tilbyde en. Så jeg fandt der ud af selvfølgelig lige så stille og roligt, og begynder at klippe ud af Se og Hør, som min mor og far holdt, og Hjemmet, som min farmor og farfar holdt, og hvad man nu ellers kunne få fat på. Hun var jo en god steg på det tidspunkt der, og her har vi hende så med Hanny Calder og de tre banditter der. Hendes mand bliver myrdet af nogle banditter. Hun bliver selv voldtaget selvfølgelig. Og så skal hun jo så ud af hævnen. Det har vi jo set masser af mænd gøre. Og det er så det, Raquel Welch, hun skal ud og gøre her. Hanny Calder. Men der er i hvert fald en speciel slow-motion-sekvens, som er ret fed deri. De tre banditter kommer ud fra en saloon, og som svingdøren lige åbner eller lukker, så bliver der kaster de en kniv. Og Raquel Welch, eller en af hendes venner, affyrer en pistol, og så sådan i slow motion, hvad kommer først? Kniven eller kuglen, og det er ret godt lavet, altså. Og det er de der tre banditter, som jo er Ernst Borgnine, Strother Martin og Jack Elam, tror jeg nok. Altså nogle gutter, som også for eksempel blev brugt i Sam Peckinpahs The Wild Bunch, den vilde bande. De er her. Da. Hun er ikke særlig gode venner med dem i filmen, men de ser ud til at hygge sig her i hvert fald. Den fik ikke en vild god modtagelse, og jeg var også sådan lidt bop, kan jeg huske. Ja, jeg var så egentlig ret begejstret for den, kan jeg se her. Jeg har set den 19. maj 1972, så da jeg lige fyldt 15 år. Overraskende underholdende, samt barsk og blodig. Kostede 4,5, forbudt for børn under 16. Fandens god, har jeg skrevet. Okay, ja, jeg er da kunne lide den.
Jeg genså den her for halvanden års tid siden på Blu-ray. Det er faktisk den første Blu-ray-film, jeg har investeret i. Der var på tilbud inde i Laserdisken, så jeg tror, jeg fik den for 60 kroner eller sådan et eller andet. Så den nubbede jeg da bare. For ikke det skal være helt løgn, så for mange år siden inde i Laserhesten, jamen så fandt jeg den kraftedeme også på 8 mm. Ikke fordi det er noget, jeg kan afspille, men det er sgu da meget sjovt med artworket her. Shots of vengeance from a young girl who craves above all things revenge and gets it. Ja, okay, det er fandme i orden. En fantastisk tegning der, Hanny Calder. Jeg ved ikke, hvor pæn hun ser ud, men hun har den der store pistol hængende nede på en nøgen hofte, ikke? Og så Clint Eastwood punchoven der, så cool så hun jo ud. With a beautiful hellraiser called Hanny Calder. Ja, nu kommer vi så op og ringe med de rigtige grimfyre, nogle grummerkale, eksploiterende filmgenre, Maverick-instruktører, der virkelig går deres egne veje og har helt anderledes tanker om, hvordan man skal skrue horrorfilm sammen. Er det her så en horrorfilm? Ja, det kan man være lidt i tvivl om, men den burde i hvert fald en af de helt store skuespilsikoner inden for horrorfilmsverdenen, Vincent Price. Og hvad er det så for en film, vi snakker om? Engelsk produceret selvfølgelig, en Tigern-film af Tony Tenser. Ja, med Vincent Price, så kan det jo i hovedrollen. Og Michael Reeves som instruktør. Ja, så kan det jo kun være Witchfinder General Heksejægeren. Den var jeg skulle ind og lure til en dobbelt midnatsforestilling nede i Vejgaard selvfølgelig. Den 23. juni 1972, så var jeg lige fyldt 15 år. Jeg ser den sammen med Django's sexløber er lov med Franco Nero. Og det er sgu da vist en Lucio Fulci-film. Det tror jeg nok, det er der. Jeg er sgu ikke vildt imponeret, for der står her. Ikke et særligt spændende program, men acceptabelt. Nå, okay. Jeg gav også kun 9 kroner for 2 film. Så. This evil man showed no mercy in the pursuit and interrogation of his victims. He was called the Witchfinder General. Vincent Price er et symbol på verdens ondskab som heksejægeren. Forbudt i de fleste lande. Og det var også PR-slogan-stunt, som kunne få folk i biografen, ikke? Forbudt i de fleste lande. Det elskede jo, når de var strengt forbudt for børn, eller censuren i Sverige og Norge tillader ikke, at denne film vises. Vises i ubeskåret stand i Danmark, og alt det der, det elskede vi jo. Huha. Et par fede ting. Det var ikke en pressemeddelelse. Og om på den anden side er der noget med det forsvundne lig. En italienerfilm, ikke? Og så den engelske Tigern-producerede Witchfinder General. Nu er filmen her. Der i udlandet er blevet en lige så stor publikums- og kassesucces som Django. Okay, så er det jo lidt mærkeligt, jeg synes, at det var ikke et alt for godt dobbeltprogram, det der med både Django og så den her. Nå, skidpyt. Det var acceptabelt, sagde jeg jo. Denne farvefilm overgår alt i spænding og rædsel, forbudt i de fleste lande. Heksejægerens ofre kunne ikke modstå den djævelske tortur, og de blev dømt til bålet. Ja, det tror man jo på. Children at home. Som sagt, Gunnar Opel, han kunne det der med at lave stunts og PR-materiale for sin film. Så han lavede lige sådan en her, sendt rundt til de forskellige biografejere. Se, det er en anmeldelse, skriver Gunnar Opel. Fordi der er jo en gut i Odense, AAA, som har været inde og se den her i Folketeatret. Advarsel. Denne film ser de helt på eget ansvar. Med slig, hyggelig omsorg for publikums sarte nerver, plejer biografannoncerne at lokke til gyser og skrækfilm, og man skal være et såre frygtsomt gemyt for at blive skræmt bare en lille smule af dem. Men for en gang skyld skal advarslen gentages her. Når selv en garvet anmelder må forlade heksejægeren med rystende knæ og koldsved på panden, så må det være på sin plads med sådan en advarsel. Her ikke i gængs forstand tale om en skrækfilm, men om en i ordets egentlige betydning skrækindjagende film, en af de uforfalskede ondeste, man vel nogensinde har set. Dens ondskab bunder ikke i raffineret fantasi eller sygelige visioner, men slet og ret i, at dens handling er revet ud af menneskehedens historiebog, som en af den sorteste sider genfortalt med brutal ærlighed og gruopvækkende sandsynlighed.
Vi er i England i midten af det 17. århundrede, hvor heksejagterne dengang nåede deres græsselige højdepunkter med grobund i overtro, vold, perversion og geschæft. I en på samme tid lidenskabelig, engageret og bevidst naivistisk stil, der synes at afvise enhver tanke om spekulation, maler den unge instruktør Michael Reeves et historisk genrebillede, hvis grundtone er frygt. Det er en atmosfære af socialt betinget terror, han skaber omkring sin titelfigur, en autentisk skikkelse og fabelagtigt spillet af Vincent Price, og den må i sin utilslørede realisme, der skriges ud med en blanding af raseri og afsky, miste al piringskraft, mens øresønderrivende tortur og henrettelsesscener udpensles med rædslerne lige synet på tilskueren, til overflodet fotograferet med sandt mesterskab. Det er den første og bliver også den sidste film af Michael Reeves, vi får at se her i landet. Han kunne ikke frigøre sig fra den dæmoni, han havde kaldt til live som sin kommentar til vores egen tid, og blev et nervevrag af søvnløshed, og han tog sit eget liv. Publikum og presse er begejstrede. Igen en kæmpe succes. På 18 dage i Vester Bio, der har den altså indspillet 92.477 kroner og 50 øre. Det er sgu meget pænt. Hey, look! One of them's gone already! They swim. The mark of Satan is upon them. Give us a hand here, come on! They must hang. Brutal ærlighed og gruopvækkende sandsynlighed. De vil forlade teatret med rystende knæ og kold sved på panden. Mesterligt fotograferet. Ja, man kan godt høre, at han har taget noget fra anmeldelsen her, Gunnar Obel, ikke? Hvad han så kommer til at nævne lidt hernede efter i hovedrollerne, Vincent Price og bla bla bla. Instruktion, Michael Reeves. Ja, det er da rigtigt nok. Men hvis vi så lige tager det egentlige filmprogram, som Gunnar Obel blev udsendt, da filmen havde premiere, så skriver han jo diverse skuespillere, bla bla bla, instruktion, Tony Tenser. Og ja, ej, det var jo så produktion. Og Michael Reeves, der instruerede. Ja, det var lidt synd med, hvor gammel nåede han at blive, 3-24 år, Michael Reeves. Fik lavet The She Beast, en italiensk horrorfilm, ikke? Og fik lavet også en film med Boris Karloff, The Sorcerers. Og så Witchfinder General, hvor han kort efter premieren tog sit eget liv, desværre. Ja, det tænker man i hvert fald. Altså, det var selvmord. Igen piller og misbrug og ting og sager. Ja, okay. Han var skrevet op til en del projekter, filmprojekter, sammen med Tony Tenser i Tigern Productions der. Og det kunne have været spændende, hvis der kom nogle fede horror- og skrækindjagende filmoplevelser. Af det jo. Men det skulle aldrig blive sådan. Så et forspildt talent, helt sikkert, der døde alt for. Vincent Price is the Witchfinder General. Lust and greed were his only gods. Men altså, Obel-filmen fik den hjem til Danmark. Heksejægeren, helt sikkert, og det var sgu guf. Synes nogen, ikke alle. Kirker film nummer 5, 1970. Heksejægeren. Sado sekser samlebåndsgyser, hvis grælle farver ikke befordrer de i forvejen slappe gys. Hovedskurk er Vincent Price med den sleten perverse stemmeføring. Fantastisk skrevet af en Paul Einar Hansen. Det var tit ham, der var sur på for alle mulige. Hold kæft, mand. Der skulle ikke være meget sleaze og exploitation, før han så rødt, ikke også? Og synes, at det var noget forfærdeligt fucking kedeligt shit, ikke også? Det kunne man ikke skrive dengang, så det blev jo sådan noget her. Sado sekser samlebåndsgyser. Ej, det er jo vildt godt. The Conqueror Worm. Starring Vincent Price in the most diabolic role of his career. Fantastisk læsning, ikke? Jo, og jeg siger det altid, det var et kristen kirkeblad, som jo gik ind og så pornofilm, spaghetti westerns, gyserfilm, som end også heksejægerne, og så anmeldte de dem sgu. Sådan, de er jo sgu ikke for fine til noget den gang der. Leave the children at home, and if you're squeamish, stay home with them. Så har jeg så noget rigtig fedt noget her. Jeg har fået Peter Lett fra Solsiden i Nørresundby. Han købte de her Monster Mag tilbage i 3-74 stykker, der udkom her i landet og fortalte om alt muligt horribelt på film og i bogform og sådan noget. Og det er sådan noget med en stor... Ja, det er sådan en stor... Fold ud plakat. Den her gang noget med nogle freaks af en eller anden art, ikke? Altså. Og så kan man se en masse... Masse her, det er både sådan, det vender både den ene og den anden vej, og ja, det er sgu sådan lidt svært, men der står så her, under tortur, fordi heksejægeren indeholder jo en del torturscener.
Ja, så stærke er de heller ikke. Det er slet ikke det, mand. Men det var jo forrygende dengang, og det var virkelig barske sager på der i 60'erne og 70'erne. I det 16. og det 17. århundrede marterede religiøs overtro hele verden, og tusindvis af uskyldige mennesker blev anklaget for at have været hekse og troldmænd. Heksegeneralen var en film, som handlede om dette emne, og den gav et godt billede af hine tiders rå og modbydelige tortur, som de anklagede blev udsat for. Heksegeneralen selv, Vincent Price, hans nyeste film Blodkabinettet, går for tiden for fulde huse i de danske biografer, rejser rundt med sin assistent, en sadistisk specialist i tortur. En anden og meget benyttet tortur var at binde offerets hænder og fødder for derefter at kaste det ud i en flod. Hvis den anklagede var uskyldig, sank han, men hvis han flød på vandet, var han i ledtog med den onde selv og blev brændt levende. Ja, så de døde uanset. Heksejægeren og hans assistent så med fornøjelse til, mens det hjælpeløse offer skreg sin uskyld, og flammerne fortærede hans krop. Og senere kom filmen jo igen fra Opel. Heksejægerens torturkammer, og Heksejægeren går amok. Det var toren, ja. Nu igen Gunnar Opel, der fik dem ud i de danske biografer. Heksejægerens torturkammer, den er så instrueret af Michael Armstrong, en mand, vi senere kommer til at høre noget med i forbindelse med Tigeren. Han har nemlig også instrueret noget, jeg har været inde at se. Nede i kinografen, tror jeg det var. Gyserfilm. Så det er relateret det hele. En familie. En gysende god familie. Vi kigger videre i skrabbogen. Ja, det er jo den noble indianer. Indianerne over alle rødhuder. Winnetou, som er på vej væk fra en eksplosion. Det var mest i biografen, det foregik alt det der med fantasierne. Sex, vold, ødelæggelse, død, undergang. Dommedag simpelthen. Det var det, der tiltalte mig. Og den 11. august 1972, så er vi igen til en dobbelt midnatter med i kinografen. Den her gang er det jo så Gåsehud. The House of Haunted Horror. Som skulle være det store trækplaster. Fordi, som der jo står, den stærkeste og mest bloddrøbende gyser, de har set. Og sådan noget troede vi jo på. Altså, det kunne jeg så konkurrere med. Heksejægeren og blodige hænder. Og den nat trefiderne kom. Ross Meyers seks gyser i dødens dal. Den dag i dag er jeg ikke sikker på, at overhovedet at Gåsehud kan konkurrere med ret mange af de titler. Men i august 72, der var det ligesom om, at jamen, det var da vist et okay program, for det var jo også med Django i kamp mod terrorbanden, altså. Så var en Franco Nero spaghetti western der, det har nok alligevel kunne få os gutter lidt op på duberne op og køre. Han var jo en ener, Django. Sjovt nok, ugen forinden, altså fredagen forinden, var man jo så også til dobbelt midnatter. Og her er det også Gåsehuds filminstruktør Michael Armstrong, som leverer en middelkontroversiel sag, en titel, som jo springer rammerne for, hvad man kan kalde en film, kan man sige, altså Heksejægerens torturkammer. Denne farvefilm er så gruopvækkende, at de ikke tror deres egne øjne. Samme instruktør, og det er jo Mark of the Devil, som jo er blevet forbudt også i tusinder af lande over hele jordkloden. Så er jeg også den heldige ejer af et dansk filmprogram til Gåsehud, og står der lidt mere sådan om selve filmen, den har jo ikke de store indholdsmæssige kvaliteter, så det er jo ikke så der er kæmpe billeder af en, der ligesom er i gang med at få kniven der. For det er jo noget med nogle teenager, der tager ud til et hus, der åbenbart er besat af spøgelser, eller hvor der engang døde en ung pige. En af dem bliver slået ihjel. Og det går også op for de unge mennesker, at det er så en af dem selv, der åbenbart er morderen. Now they can trust no one. Not even each other. Og så skal man så finde ud af, hvem den morder er. Sindssygt ulogisk og i det hele taget temmelig urealistisk, men skal I være med med det. Det kom der jo en Gåsehudsfilm ud af, så. Og Gåsehud gør sig lidt speciel ved at have et navn som Frankie Avalon. Han var jo en amerikaner, som havde stor succes på musikfronten for eksempel, og havde fat i teenagerpigerne. Og så er der også gode gamle Dennis Price, ikke Vincent Price, men Dennis Price. En engelsk herre, som har medvirket i hav af exploitation, gyser, horrorfilms produktioner i England, og har deltaget i rigtig mange af den spanske vildmand Jesus Francos produktioner. Jo, Dennis Price, fantastisk skuespiller. Kirker film nummer 4, 1970. De har sørget også været i biffen for at se Gåsehud.
Jeg er ikke sikker på, at det var samme aften, som vi så den. Det var nok mere at være en premiere i en eller anden lille biograf langt nede i Sydjylland, kunne man forestille sig. Trods oplagte muligheder i handlingen, en flok livstrætte teenagers oplevelser i et øget hus, jamen der er tempoet så slæbende og spillet så lidt inspirerende, at denne blanding af gyser og kriminalfilm ikke rigtig fungerer som nogen af delene. Som kriminalprodukt kommer den aldrig ud over tv-seriestadiet, og gyset er for de fleste steder gabende kedsomt. Ja, det er sgu ikke en god karakteristik for en gyser, en kriminal gyser. Jeg genså den op i 90'erne, hvor den jo havde været ude på dansk udlejnings-VHS-kassette i mange år, og ja, det er sgu en kedsomt jammerlig film at komme igennem. Måske jeg stadigvæk har den stående på rullen. Vi prøver lige at kigge. Lige øjeblik. Jamen, sørger mig jo. Gåsehud på dansk video. Repremiere, og det er fra Kronevideo. Gåsehud vil du få over hele din krop og opleve et sandt helvede. Det lyder skvulæret. Hvad skriver de mere sådan for at få folk til at lege det lort her? Tør du se den, vil du vide, hvad der sker i mørket og opleve det helvede, der bryder løs. Ej, det vil man jo ikke, hvis det er så grælt, men det er det bare slet ikke så. Virkelig en forholdsvis primitiv og lunken film, og den fik også dårlige anmeldelser, da den kom frem i England. Altså, Tony Tenser var godt klar over, at det var ikke gåsehud, den her, den gav. Det var sgu slap hud. But are they dreams, or are they the signs of the curse of the crimson altar? Og de ualmindeligt dårlige gyserfilm, inkluderende ufattelig slappe gys, jamen, de stod jo åbenbart i kø for at blive vist i de aalborgensiske biografer, fordi nogle måneder senere, jamen, så måtte jeg jo ind i City-biografen, gågaden i Bispensgade, og se en film, som jo lagde op til det helt store sus, fordi det var jo to af verdens allerstørste gyserfilmstjerner, der mødtes i den her film, og så kunne det jo kun blive, wow altså, en fantastisk bif-oplevelse. Det sagde jo sig selv dengang. Torturkammerets forbandelse. Curse of the Crimson Altar. En skrækgyser i topklasse. Og den spiller også på de to herrer, altså, fordi som der står her, går nok noget fejlagtigt, vil jeg jo mene. Verdens to største gyserfilm eksperter. Okay, så de gyserfilms eksperter. Christopher Lee og Boris Karloff, som det jo var. Ja, det ved jeg sgu ikke. De er stjerner, de er skuespillere, men eksperter. Ja, det ved jeg sgu ikke. Og de to horrorstjerner, kunne de så løfte den her film op igennem taget der i City-biografen i Aalborg? Nej, det kunne de jo ikke. What ghostly legend was he caught up in? Who was the living link with Lavinia? Why was he tormented by these ghoulish nightmares? Og oven i det hele, så var det også, at det var faktisk en Danmarks premiere. Yes, denne film havde Danmarks premiere i City-biografen. Så der var lagt op til en kæmpe fest, men den fæs jo totalt ud. Og da jeg kom hjem og havde fået klippet klistret ud af Stifttidendes biografannoncer, og billetten var sat ind, og det hele var i orden i skrabbogen, så skrev jeg også fantastisk, meget uhyggeligt, dårligt lavet. 10 gange pis og lort. Har aldrig set en dårligere film. Åh, Lars, det var synd for dig. Ja, det var et af de billigere bifpaladser at besøge der i City-biografen, så det kostede jo kun 5 kroner. Så. Det var nok til at tage og leve med, går jeg ud fra. Lommepengene rakte i hvert fald, og jeg gik jo også med aviser og den slags. Og udover de to stjerner, så medvirker der faktisk også en kvindelig horrorstjerne. Selveste Barbara Steele. Barbara Steele as Lavinia, Queen of Terror. Hun er ikke sådan med fra start til slut, kan man sige, og medvirker kun i sådan en slags heksesabbat-drømmesekvens, hvor det hele er sådan hallucinatoriske, psykedeliske farver. Lavinia, mother of the mysteries, keeper of the black secret. Faktisk er filmen temmelig godt fotograferet. Det er den fotograf, som Tony Tenser er til at have brugt i nogle film, og som han også gjorde brug af i Witchfinder General, altså heksejægeren, John Coguillon Obo til torturkammerets forbandelse. Fuck!
science runs amok when human beings tamper with unknown forces. Gal videnskabsmand går amok. Han muterer, bliver til et monster og dræber mænd og kvinder. Men fordi han er udyret, så er det sikkert også skønheden, der skal være med til at stoppe ham. Og til sidst i filmen finder vi ud af, om han kan ligesom tilbagetrække sin nye monster-identitet, og at blive den dygtige unge videnskabsmand, han var tidligere. Og jeg synes, jeg har nogle fantastiske levende hukommelsesbilleder inde i hovedet, der fortæller mig, at den har jeg så set til en midnatsforestilling nede i Kinografen for mange, mange år siden. Den dræbende hånd. The Projected Man. En Compton-film fra, ja, er det en 64-65 stykker, tror jeg. Men hvis jeg ikke har, så har de i hvert fald i Nørre Åby, for jeg har sådan lidt pressemeddelelse her, og de viste altså den her film netop en fredag aften til en midnatter kl. 22.15. Og det er årets koldeste gys. Hvorfor lige det har noget med kulde at gøre, det skal jeg ikke kunne sige, men det lyder jo godt. En rystende science fiction gyser i topklasse. Scotland Yard stod hjælpeløs overfor den dræbende hånd. En nervepirrende gyser i farver for det kredsende publikum. De vil være ked af at gå alene hjem efter sidste forestilling, når de har set den dræbende hånd. Ked af det. Okay, så man bliver altså så modig. Filmprogrammet, som jeg er sikker på, at jeg erhvervede mig nede i Kinografen i Vejgaard. Vi kender sådan et image som det der, ikke også af monstret, den tidligere videnskabsmand, nu i hæslig make-up. Jamen, han bærer rundt på sin unge tidligere laborantassistent, ikke? Og hun har jo bare BH og trusser på sig, så hun er sikkert de gode hænder der hos ham. Og så jeg den ikke i biffen, så synes jeg stadigvæk, at jeg har handlingen fuldstændig heroppe i hovedet. Sjovt nok. Man har nok set for mange film. Scavenging for the secrets of the past. Horrifying secrets, best left buried forever. Sidste film på plakaten, jamen det er simpelthen Rædselsklinikken, The Creeping Flesh, med selveste Peter Cushing og Christopher Lee, to af de mest outstanding engelske horrorstjerner, der nogensinde er født, vil blive født, vil medvirke i filmproduktion, stensikkert. Så den er jeg selvfølgelig glad for at have sådan en pressemeddelelse her. Afsindig spændende. De vil ryste af skræk. Kæmpe skelettet skabte terror i det gamle London. Nervepirrende gyser i Dracula-stilen. Okay, det var det. Hårrejsende uhygge og gribende spænding. Et eksperiment blev til et mareridt. Pressen skrev om denne film. Gode gysere er så sjældne som sol i oktober. Man hygger sig gevaldigt med alt denne fornøjelige ondskab. Godt sagt. Det var Berlingeren, der skrev det. BT siger, der skal nok ryge nogle tilskuernegle, før gyseren tager ende. Og Ekstrabladet? Et skelet i overnaturlig størrelse? Kan det være mere uhyggeligt? Nej, det er ikke sikkert. En række kendte engelske skuespillere har hovedrollen. Karakterskuespilleren Peter Cushing, der er kendt fra en række skrækfilm, spiller den lærte professor Hilderen. Den yndige Lorna Hybron er hans datter, mens rollen som professorens halvbror, der leder Rædselsklinikken, spilles af den velkendte Christopher Lee, der i øvrigt er gift med den danske mannequin Gitte Krynke. Han har netop indspillet The Man with the Golden Gun, hvor han skal være Roger Moore's, altså James Bond's, modspiller. Jamen, det er sådan noget, der er rigtig fedt at have en pressemeddelelse af, og det var den slags, som jeg virkelig går op i og prøver at samle på og skrive sammen af. Ikke fordi jeg er sådan en maniac eller nørdet med det, men altså, det er sgu hyggeligt at have mange af de her gode gamle ting fra 60'erne og 70'erne. Det sætter jeg stor pris på. No, please, no, no! What is it you want of me? No. Og dermed fuldstændig kaput og slut på Filmtossen for i dag. Vi har her hygget os lidt med Tony Tensors exploitation film career. Her var en mand, man skulle give nogle forholdsvis få penge. Så skulle der være nogle unge, lidt plåklædte damer, og der skulle være et manuskript med noget sex og noget vold og noget død. Locations skulle ikke være dyre, og de skulle ikke ligge langt væk fra London.
Ej, han formåede at lave nogle forholdsvis billige produktioner og få dem gjort til store succeser. Altså, det var B-film meget, han har arbejdet med, men formåede via sit talent at skrue nogle gode PR-pakker sammen og ligesom gøre biograffejrene i England opmærksom på, at her var altså noget, man skulle se. Og rigtig mange af dem kom jo så også til Danmark, så de danske biograffejere har også været glade for pressematerialet, ikke? Og de tanker, der lå bag ved de her produktioner om at skabe noget hurtig omsætning, altså via noget eksploiterende filmproduktion. Kunst kan vi nok ikke kalde det, men selvom der er nogle af titlerne, som for eksempel Shock selvfølgelig, og Witchfinder General, som jo er virkelig altså at regne for stor filmkunst den dag i dag. Det var Tony Tenser, den engelske pendant-udgave af vores egen Gunnar Opel, den helt store, legendariske, oprygtede danske film. Distributør, importør og filmproducent. Tak for i aften. Tak for i dag. Slut.